Det er aften, og der er lys i vinduerne i præstegården i Tømmerup. Indenfor er præstens bolig blevet byens uofficielle ungdomsklub, og de unge fra lokalsamfundet hygger sig med den sjove og fordomsfri præst. I den lille by mellem Kalundborg og Holbæk er også de voksne blevet tryllebundet af præsten, der gør så meget godt for de unge. Søndag efter søndag fylder de lokale bænkene i den lille kirke for at høre præstens ord om fællesskab og næstekærlighed. Men præsten har en mørk side, for i præstegården betaler børnene en høj pris for hans venskab. I august måned 2018 blev den 48-årige præst Dan Pesjak idømt 10 års fængsel for seksuelle overgreb, der fandt sted i hans præstegård. Præsten havde forgrebet sig på seks børn, der på gerningstidspunktet var mellem 12 og 16 år gamle, og så blev han også dømt for at have påfærdighedskrænket yderligere to andre børn. En sag, der rystede lokalsamfundet og faktisk hele Danmark. Det er en sag, vi kigger nærmere på i dag i Strafbart. Jeg hedder Emilie Grav Steffensen. Velkommen til Jessica Skovmose, du er jo retsreporter her på TV2 Øst og har fulgt den her sag. Den er jo seks år gammel, og dengang den kørte, var der ikke rigtig nogen, der havde lyst til at tale om den, fordi det er en forfærdelig sag. Men jeg ved, du faktisk mener, at vi bør tale om den og stadig bør tale om den i dag. Hvorfor det? Jamen, jeg synes altid, det er vigtigt at tale om, at der er nogle voksne mennesker, som groomer eller lokker eller manipulerer børn, øh, fordi de gerne vil have tilfredsstillet nogle øh, seksuelle lyster. Og det er også vigtigt for mig at sige, at det er faktisk ikke fordi, nu skal vi rode i andre menneskers ulykke, eller nu skal vi sådan underholde med det, men det er fordi. Øh, at jo mere vi taler om det, og jo mere vi ligesom i tale sætter, at det her, det er aldrig børnenes skyld, det er de voksne, der har ansvaret, øh, jo øh, mere har børnene faktisk også en tendens til så at komme og sige, hvis de oplever et eller andet, øh, som er øh, ubehageligt. Og det, øh, det, tænker jeg, er rigtig vigtigt, selvom at det ved Gud ikke er særlig rart at tale om. Men den her sag, den er faktisk øh, ret god at tale om, fordi her, der lykkes det jo en gerningsmand, en præst, og øh, ikke bare groome nogle børn, men faktisk et helt lokalt samfund. Og børn er der jo tale om øh, otte stykker af her, primært konfirmanter, der kom i præstegården hos præsten. Øh, to af dem havde jo faktisk en form for forhold, kan man kalde det, til præsten. Og så er der nogen, der faktisk slet ikke har bemærket, at de blev udsat for et overgreb. Ja. Og lad os vende tilbage til det senere, for først og fremmest, så lad os lige snakke om, hvem er den her mand, altså hvem er den her præst? Jamen, han, han kommer til Tømmerup i 2004. Han er 34 år, og han, han ligner ikke sådan en klassisk præst. Altså, han er, han er sådan ret ung, og han er skaldet, og han er veltrænet, og de beskriver ham som, øh, som smart. Altså, han har farverige skjorter på, han har stramme bukser og smarte øh, sneakers. Og øh, de unge i byen, de synes faktisk, at øh, han er rigtig spændende. Øh, og han har ordet i sin magt, så han er god til at tale med de unge, som gerne vil være rundt om ham. Det, der bliver sådan en, en, en ting med, at man vil gerne være oppe i præstegården, man vil gerne gå til præst, altså konfirmationsforberedelse, men det er også de voksne i, i Tømrup. de begynder faktisk at komme i kirken, fordi de vil gerne høre hans prædikner. Hans prædikner de er spændende, og de, de er nærværende, og de får folk til at reflektere over ting. Så han, han lykkes jo faktisk med at skabe et rum, hvor, hvor man Både kommer i kirken, men altså også de unge, de kommer også hjem i præstegården. Det bliver sådan en slags uh, uofficiel uh, ungdomsklub, kan man godt sige, og det bliver også sådan lidt, at dem der endnu ikke går til præst, de glæder sig helt vildt til, at det bliver deres tur, fordi så er det ligesom dem der skal op og tale med præsten. Og han laver også sådan en form for sådan en klub for de unge, han kalder den de unge disciple. Hvad er ja. det for noget? Jamen det er for folk, der ligesom enten går til det her konfirmationsforberedelse, så kan de, så kan de blive og få lov til at blive ved med at være rundt om om præstegården, også efter de er blevet konfirmeret. Der tager han dem med på ture til København og... Øh, de øh, tager til på sådan en sommerlejr til Frankrig og øh, de spiller computerspil og hygger sig og har filmaftener og alt muligt og, øh, og, de, og de taler også rigtig meget med præsten altså han, han bliver deres ven og, og de får et fællesskab deroppe i øh, i kirken og i, i præstegården. Men det er jo ikke bare almindelig konfirmationsforberedelse, der foregår der i præstegården. Der foregår jo ret mange forskellige ting øh, i årene fra 2006 og frem til 2016. Ja, altså. Udover at de ser film og spiser pizza og spiller computerspil, så øh, ved vi jo nu, at det der også foregår, det er, at de drikker alkohol. Øh, de får lov at ryge deroppe. Der er nogen, der ryger vandpipe. Der er jo også tale om, at der er nogen, der måske ryger has deroppe. Og øh, så er der ret mange, der overnatter øh, hos præsten også. Altså Man, man hænger ud deroppe oppe, og man overnatter. Men det, der også sker, det er jo, at øh, præsten forgriber sig på nogen af, af drengene, der er øh, der overnatter deroppe. Men det er jo over en 10-årig periode. Hvordan kan det foregå så længe, uden at der er nogen af børnene, der siger noget til nogen? Det er, fordi de ved det ikke. Øh, overgrebene, de sker, når, øh, når børnene sover. Øh, så de, øh, de går faktisk øh, uvidende rundt, indtil øh, de bliver kontaktet af politiet. Men hvorfor vågner de ikke, hvis de bliver udsat for et overgreb? Ja, altså det, det bliver der også talt ret meget om i retten. Hvordan kan det være, at de her børn ikke vågnede? Fordi når man taler om overgreb i det her tilfælde, så er der altså også sket øh, penetration. Øh, der, er, øh, der er nogen, der har fået øh, for eksempel en, en finger stukket ind i endetammen. Det er jo ikke det er jo ikke, der er ikke nogen pæn måde at sige det på, men det, det er det, der sker. Øhm, og, og der er også børn, der ligesom får hævet ud i underbukserne, og der bliver rumstet rundt med dem. Og, og man taler så om, hvordan kan det her... Ske, fordi de fleste af os ville jo nok vågne, hvis den slags skete. Og, og, og selvom børn sover meget tungt, så vågner de jo alligevel. Øh, politiet har let i præstegården og prøvet at se efter medicamenter, fordi man havde en mistanke om, har, har præsten bedøvet øh, børnene, men man har simpelthen ikke fundet noget. Så har der været tale om, når var det bare fordi, at de blev øh, Altså fik de så meget alkohol, eller fik de så meget has, for eksempel, at, at de ikke øh, vågnede af at det? At der er simpelthen ikke nogen, øh, der ved det, men der er heller ikke nogen beviser på det. Og præsten siger selv, at han har ikke bedøvet nogen børn. Der er jo en af de drenge, der har været udsat for overgreb, der er stået frem på TV2 øh, med navn og ansigt. Og derfor kan vi også godt øh, fortælle hans navn. Her, han hedder øh, Martin. Øh, han vågnede jo faktisk øh, på et tidspunkt. Ja, det er rigtigt. Øh, og, og vi siger jo kun hans fornavn, mm. fordi det er ligesom det, han har stået frem med. Han, han, øh, den første gang han vågner, der vågner han. Øh, han, har, han vågner, fordi han ligger i dobbeltsengen sammen med præsten. Præsten er, siger han, hans bedste ven. Øh, der har været noget med, at han har kastet op, og derfor har han ikke rigtig noget tøj på om aftenen, fordi han har hvis øh, nok fået noget alkohol. Og så ligger de der i sengen, og da han vågner, så ligger præsten øh, og holder ham ligesom i en ske, og holder fast om ham. Og øh, Martin vågner og tænker... Hvorfor ligger vi sådan her? Øhm, og, og synes faktisk, det er ubehageligt at stå op og, og øh, gå ud i køkkenet, og præsten kommer ud, og der er en akavet stemning. Og, og efterfølgende siger præsten, Vil du hvad? Øh, skal vi lige snakke om det der? Altså, jeg, jeg er jo vant til at ligge og sove sammen med min kæreste, så jeg er jo vant til at ligge i ske med en kvinde, og det, det må du altså undskylde. Det var, ikke, det var bare en fejl. Øhm, så går der noget tid, og så sover Martin igen ved siden af præsten, og så vågner han ved sådan lyden af et kamera, øh, der, der er i brug eller som bliver tændt, og samtidig så er der også en blitz, og han kigger sådan lidt op og ser, at præsten øh, står og onanerer ved siden af hans ansigt, øhm, og han reagerer ikke rigtig lige der, men han bliver virkelig rystet over det. Og dagen efter siger han det til sin far. Han, han tager hjem og siger, at der er sket det her, og problem, han, han vil simpelthen ikke anmelde præsten, fordi præsten er jo hans bedste ven. Så han vil ikke anmelde ham, så de beslutter egentlig bare, at øh, fra nu af, så er det slut med at sove ved siden af præsten. Øh, så når han skal over nede i præstegården, så sover han bare i gæsteværelset. Det aftaler øh, han med sine forældre? Det aftaler han med sin far, siger han, ja. Og så, øh, og, så, og så sover han bare inde i gæsteværelset. Men hvordan kan det være, at han... Øh bliver ved med at komme der, og også får, får lov til at fortsætte at komme hos ja. præsten, når han har været udsat for det her? Jamen, det, det viser jo bare, hvor godt den her præst har fat i både de unge, men også i de voksne i virkeligheden. Der er simpelthen ikke nogen, der tror på, at han ikke er en, en god mand. Martin er jo ikke den eneste, der bliver udsat for overgreb. Det gør øh, flere andre børn, men de ved det faktisk ikke, fordi de har sovet. Hvordan bliver præsten overhovedet opdaget? Det, det gør han en dag i 2016. Der er øh, to børn i den her sag, en øh, en dreng på 12 år og en pige på 13 år, som har øh, været udsat for overgreb, mens de vågne. altså de har haft en øh, slags relation. Med præsten. Man kan godt sige, at det er jo sådan en, en øh, overgrebsrelation, men, men sådan oplever de det egentlig ikke rigtig selv, øh, fordi de er blevet groomet ind i, at, øh, altså, og, det, og det er faktisk først en 12-årig dreng, hvor, hvor præsten skaber den her relation til ham med, at vi, vi to vi har altså et særligt forhold. Øh, vi er særlige venner, og det, at vi har noget noget seksuelt sammen, det gør faktisk bare, at vi er endnu mere eksklusive, vi er endnu tættere på hinanden, og det, det vil den her dreng jo egentlig i øh, et stykke tid faktisk gerne, men øh, det ender med, at han siger det til sine forældre. Han fortæller simpelthen, hvad det er, der sker. Og nu siger du grooming, så lad os lige kigge lidt nærmere på, hvad det her grooming er for noget. Fordi Red Barnet definerer det sådan, at det er en voksen, der prøver at blive venner med et barn eller en ung for senere at overskride barnet eller den unges grænser, ofte ved at få dem til at gøre noget seksuelt. Og det indebærer en person, som man troede, man kunne stole på, lokker eller manipulerer en til at gøre noget, som man ikke har lyst til. Grooming kan både foregå fysisk og digitalt, og det kan også faktisk være begge dele, at det nogle gange foregår først digitalt, og så ender det fysisk ved at ende i det fysisk møde. Faktisk så lavede Rambøll i 2021 en undersøgelse for Red Barnet, hvor det blev klart, at hver fjerde barn i alderen 9-12 år er blevet kontaktet online af et voksen menneske, som de ikke kendte på forhånd. I nogle tilfælde vil den fremmede voksne gerne bare snakke med barnet og chatte med barnet. I andre tilfælde vil den voksne gerne øh, vise barnet noget, som barnet ikke øh, har lyst til at se. Andre gange vil den voksne gerne have barnet til øh, eksempelvis at gøre noget, barnet ikke ønsker at tage billeder af sig selv og sende til den voksne. Altså hvert fjerde barn har oplevet det her. Og det er jo også noget af det, der gør det relevant øh, for os at tale om den her sag. Det blev faktisk ulovligt i 2023, den 1. juli, at grume, der blev det simpelthen øh, strafbart, og det kan give op til to års fængsel. Men i den her konkrete sag fra Tømmerup, øh, hmm. hvad er det så præsten gør i forhold til den her 12-årige dreng? Jamen, drengen, øh, han, drengen starter med at fortælle sine forældre, at der er en... Øh, en, øh, en kammerat, som har fået tilbudt 1000 kroner øh, for et analsamleje. Og, øh, og øh, han siger, at han tror, at øh, præsten er pædofil. Og hans forældre er sådan lidt... Øh, det... det det, det siger man jo ikke om andre mennesker, altså det skal man virkelig sådan være forsigtig med at sige om andre mennesker med mindre at man ved det. Men jo længere de kommer ind i samtalen, jo, jo mere siger han sådan, ja, ej, men han har faktisk også selv fået øh, 500 kroner for at give præsten, øh, et håndjob, som han siger, altså han under på præsten. Øh, han fortæller, at de har spillet et øh, sexspil, hvor man enten skal gøre nogle ting ved hinanden, eller også skal man drikke øh, noget alkohol, og øh, han... Han, han fortæller også, at præsten har, har givet ham en øh, hvid pille, når han skulle hjem til sine forældre. Sådan, så det, det skulle ligesom tage toppen af. Så, øh, jeg ved ikke rigtigt, om det er hans udseende, eller om det er hans ånde, eller hvad det er. Men han har i hvert fald fået et eller andet. Han kan ikke rigtig forklare, hvad det er. Øh, men han har fået noget, sådan, så, så forældrene ikke har opdaget, at han, øh, at han øh, har, har drukket. Så han lægger simpelthen kortene på bordet øh, til sidst. Den her 12-årige dreng fortæller, at han også selv har været udsat for noget af præsten. Ja, og til sidst så indrømmer han jo også, at han øh, har haft et anal samleje med øh, præsten. Han er, øh, han er rigtig presset over at sige det her, fordi at for det første så er han bange for, at øh, at forældrene skal tro, at han er homoseksuel. Han siger, at det er han ikke, og det har han egentlig ikke lyst til, at forældrene tror, øh, men han har jo også fået noget af præsten, øh, som han faktisk gerne vil have. Den her dreng, han, han kommer, det, det virker egentlig som om, at han, han har, kommer fra sådan en ret okay familie, men der er mange børn, og øh, det er at han kommer op til præstegården det gør at han får noget ekstra opmærksomhed han får også ture til København han får en biograftur han får en tur på en burgerbar en gang imellem og, så har han jo altså, og det fortæller han jo sine forældre at, at han har lavet den her aftale med præsten om at fem 100 kroner kan man få for nogle seksuelle ydelser. Det kan være netop at undernære på præsten og, noget andet. Det kan være et analt øh, samleje. Det giver så 1000 kroner. Den her dreng han vil sindssygt gerne øh, have en knallert, når han bliver lidt ældre. Og præsten har sagt til ham, Ved du at jeg kan godt hjælpe dig med at spare op til den her knallert. Øh, så leverer du nogle øh, ydelser til mig, nogle seksuelle ydelser, og så fører jeg et regnskab, sådan så jeg hjælper dig med at spare de her penge op, sådan så du kan få en en knallert. Og altså, da hans forældre hører det, ja, så er det jo klart, så, så kører de ham jo på politistationen, så han kan fortælle om, om sine oplevelser. Ja, fordi hvordan reagerer forældrene på det her? Jamen, jeg tror egentlig, at de, altså de de siger, det, det er jo altid en afvejning, fordi i virkeligheden er det, jo, det er jo sådan lidt, man må jo ikke tale særlig meget med børn, når de kommer og siger sådan noget, fordi man må jo ikke præge dem. Øh, men jeg kan huske, at drengens mor, hun sagde, ved du hvad, når, man, når, når et barn kommer og siger sådan noget der til sin mor, så er det fordi, han har brug for at tale med sin mor. Så selvfølgelig har vi talt om det. Øh, men at hun sagde, og hun understreger også, at de har talt om det på sådan en, en måde, hvor de har støttet ham, og og de har opmuntret ham selvfølgelig til, at selvfølgelig skal vi fortælle det her til politiet, men vi har ikke lagt ord i munden på ham. Præsten bliver så anholdt, og politiet renser af hans hjem, og i et skab der finder de et sexbillede, de finder en klump hash, og så finder de et USB-stik, der indeholder billeder med overgreb foretaget igennem 10 år af præsten i præstegården på konfirmander simpelthen. Blandt andet finder de 108 billeder af Martin, der er drengen, der vågnede, mens præsten onanerede ved siden af ham. Og på hans computer finder de altså også nogle chats, hvor præsten har manipuleret unge drenge til at sende ham billeder eller lave et pornofilm ved hjælp af falske profiler, som præsten simpelthen har oprettet på nettet. Og så er der jo en andet og for en 13-årig pige, mm. som jo også øh, er væsentlig i sagen. Mm. Det, ja, og det og er ligesom, som jeg sagde tidligere, så der er øh, den 12-årige dreng, og der er den 13-årige pige, som sådan begge to har en øh, sådan mere sådan en, en relation til præsten, og er vågne, når de her seksuelle ting sker. Og øh, øh, da man, sådan, øh, da man anholder præsten, og, øh, og den her 12-årige dreng begynder at fortælle, så kan man også godt fornemme, at mm, der er også en 13-årig pige, vi skal tale med, som kommer øh, påfaldende meget i øh, præstegården. Og øh, de tager ud. Og prøver at tale med hende, og hun, hun nægter fuldstændig, at, at der foregår noget upassende i præstegården. Altså hun siger, hun det har hun overhovedet ikke hørt noget om, og det har i hvert fald ikke noget med hende at gøre, og det, det aner hun ikke, hvad det er. Men da man så gennemgår præstens telefon, jeg, tror, jeg kan ikke huske, om det er hans telefon eller hans computer, men i hvert fald, man gennemgår hans billeder, og der kan man så godt se, at der også er nogle billeder af den her unge pige. Øhm, og så tager man ud til hende igen. Øhm, og, så siger, så, og man afhører hende, og så siger hun, ja, men, jo, men det er også rigtigt. Der er, øh, der har været en eller anden form for relation, eller der er en form for relation, men jamen, det, det er rigtigt nok. Og øh, da hun så ikke længere bliver afhørt, og hun sidder alene med sine forældre, så siger hun, ja, der er også noget mere. Øh, og så bliver hun afhørt en gang til, hvor hun så lægger alle kortene på bordet. Og det ville hun ikke oprindeligt, fordi mm. hun i virkeligheden var glad for præsten, eller hvad? Hun var meget glad for præsten. Hun var rigtig glad for ham. Hun var meget forelsket i ham. Han, øh, han havde jo groomet hende ind i en øh, situation, hvor øh, hun troede, at øh, hun var den en, hans eneste ene. Øhm, hun, han, hun fortalte, at han havde sagt til hende, at de skulle giftes, og de kunne få børn sammen, og de kunne flytte væk sammen. Og, øh, hun var meget, meget, meget glad for ham, og meget sådan indfanget af ham. Øhm, så så hun, øh, hun så simpelthen ikke, at der var noget galt i relationen. Hun troede jo bare, at de havde en, en, en voksen relation. Selvom hun var 13 år, og han var i 40'erne. Præcis. Og så er der jo på et tidspunkt, hvor flere af børnene på en eller anden måde begynder at reagere synligt. Altså, mm. de begynder eksempelvis at pjække fra skole, blandt andet. Ja. Øhm, det gør de. Øh, pigen, øh, altså, drengen siger, ja, det gør de faktisk begge to. Altså, Præsten hjælper dem, fortæller de med at pjekke. Han siger, øh, jeg, kan sagtens, øh, jeg kan sagtens hjælpe dem med at lave deres lektier. Vi kan sidde og have noget her heroppe i præstegården. Og det, det, man, han siger til forældrene, at man, det skal man ikke være så bekymret for, det der. Altså, det, er, øh, det kan, det er helt normalt. Øh, men, men det bliver faktisk så meget, at uh, for, for børnene, så uh, bliver der sendt nogle bekymringsbreve ud til forældrene. Der skal, der skal holdes nogle bekymringsmøder, uh, hvor, hvor de, uh, det er kommunen, det er forældrene, det er barnet, det er skolelederen. De skal sidde rundt om et bord og tale om, hvad er det, der sker her? Hvorfor er det? piger. Øh, og det præsten så gør, det er, at han tilbyder sig selv som støtteperson. Han siger, at han kan godt være med til de her møder, fordi at så kan han også måske hjælpe lidt. Øh, det, han kan støtte børnene, men han kan også være den, der hjælper med lektier osv. Så, så han sørger simpelthen for, at han er med til de møder, øh, altså bekymringsmøderne. Og det gør jo også, at, øh, at ved at han selv optræder som ressource, Person, så kan han sikre sig, at de der børn, som det handler om, de bryder altså ikke sammen, fordi han sidder lige inde i lokalet. Og det er jo super smart tænkt af ham, fordi så kan han redde situationen, hvis det er. Vi har talt om det her med, at han også er enormt populær i lokalsamfundet. Hvordan mm -hmm. reagerer de i lokalsamfundet, da den her sag ligesom kommer frem? Ja, øhm, det er meget, meget hårdt for drengen. Altså Da han har anmeldt præsten, og præsten er blevet anholdt, øh, så spreder det sig jo simpelthen som en steppebrand i lokalsamfundet. Hvad er det, der er sket? Og Forældrene, de fortæller i retten, hvordan at de bliver truet, de bliver ringet op og sådan truet til, at drengen skal trække sin anmeldelse tilbage. Der er folk, der kører forbi dem ude på vejen og rækker langemand i i vejret. Der er nogle børn, der er, når de ser drengen, så råber de, når det er ham, der er blevet bollet af præsten. Og Midt- og Vestjyllands politi, de siger, de, har, de kan simpelthen ikke huske, hvornår de sidste fået altså, så mange henvendelser fra borgere i lokalområdet, som ringer til dem og siger, at den her dreng, han er bare en opmærksomhedskrævende dreng, som øh, også er en skidt fyr, og øh, at, øh, at det har simpelthen intet på sig med den her gode og rare præst. Og det var faktisk også en af grundene til, at anklageren i byretten, Anja Lundlin, hun, øh, det lå hende meget på sinde, at øh, at retten troede på de her børn, fordi hun sagde, at, han er, at den her dreng, han er simpelthen blevet udskammet så meget i lokalområdet, og det er vigtigt, at man tror på ham, fordi han jo har været modig og at sige, at det er det her, der foregår. Og hvad med den 13-årige pige? Altså, jeg ved, at du har talt med hendes forældre, ja. da præsten blev anholdt. Hvad sagde de til alt det her? Jamen altså, de var jo selvfølgelig fuldstændig rystet altså øh, men de kunne godt de kunne, de kunne egentlig godt se det bagefter, altså fordi de fortalte, at de havde jo en enormt tillidsfuld og sød pige, øh, som lige pludselig begyndte at reagere fuldstændig uhyrligt. Altså de sagde, hun lukkede sig meget inde, men det var også noget med, at hun råbte og skreg og skabte konflikter øh, hele tiden med dem og, og råbte til dem, at de var idioter og de forstod ingenting. Hun sad hele tiden med sin telefon, og så var hun sindssygt meget oppe i præstegården. Altså, så hun ændrede fuldstændig adfærd, og det er jo også noget af det, som forældre skal holde øje med, det er, ændre ens barn lige pludselig adfærd, fordi så skal der være nogle alarmklokker, der går i gang. Men det, de her forældre har tænkt, og det kan man jo også godt forstå, de tænker, nå, hold da op, hun er godt nok blevet teenager. Øhm, men det, det var jo ligesom, øh, det var jo noget helt andet, der var på spil. Faren hendes far har faktisk haft en, øh, en mistanke. Han, han, øh, han havde hørt noget fra nogle drenge om, at der var et eller andet, som hvor de tænkte, at han var sgu også lidt underlig den præst. Det var nogle drenge, der ikke var oppe, øh, der ikke gik op i præstegården, øhm, og han synes jo også, at hans datter gik påfaldende meget op i den præstegård. Altså, Og så derfor så sagde han på et tidspunkt til skolelederen, jeg tror simpelthen, der er en, der, der, går, mindst en, der går og får nogle udløsninger op i præstegården. Og skolelederen reagerede jo ved at sige til ham, ved du hvad, det, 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 går altså ikke, det skal du ikke sige sådan noget der, det, det kan du ikke sige. Øhm, jeg talte med skolelederen efterfølgende, han sagde, han var jo i virkeligheden sindssygt ked af selv, at han ikke så det, fordi øh, han sagde, at jeg har arbejdet med børn øh, og overgreb øh, tidligere, og, og jeg forstår simpelthen ikke, at jeg ikke ser, at de her børn, de reagerer jo fuldstændig naturligt på en helt unaturlig øh, ting, der sker for dem. Hvad sagde præsten selv i retten? Øhm, jamen i forhold til drengene, så sagde han, at han ved egentlig ikke rigtigt, hvorfor... Øh hvorfor de her ting er sket. Han sagde at i forhold til den 12-årige dreng, der nægtede han jo, da han blev konfronteret med det, og det gjorde han i lang tid indtil, at man fandt billederne på hans computer. Da man så fandt billederne fra på hans computer, så var det jo rigtig, og på USB-stikket, så var det jo rigtig svært ligesom at, at løbe fra. Man fandt også en del børnepornografisk materiale på, på hans computer. Men det, det var svært, når han selv havde dokumenteret øh, over og løb fra dem, men han sagde, prøv at høre. Det, det er ikke sex. Det er ikke, det er ikke overgreb. Det er, det er sådan noget noget, Det er noget, jeg leger. Jeg ved ikke, hvorfor jeg gjorde det. Jeg var nok lidt umoden op i hovedet, men, men jeg får det til at ligne sex men det er ikke sex. Det, det, er, bare, det er bare for sjov. Øh, og der sagde anklager øh, Anja Lundlin, der var hun altså sådan øh, ret mere, meget mere kontant, da hun afhørte ham og sagde, ved du hvad, hvis det der det ikke er sex, altså hvad laver dine øh, pegefinger så op i endetarmen på den her dreng? Øh, og det havde han jo øh, virkelig svært ved at, at svare på. Det kunne han simpelthen ikke. Han kunne ikke svare. Men det er vigtigt for ham at understrege, at han ikke er pædofil. Altså. Mm. Ja, det var han meget optaget af, sagde han. Altså, han, han sagde, at jeg er ikke blevet diagnostiseret altså, klinisk som pædofil, og jeg tænder ikke på børn. Han sagde, at øh, jeg er et seksuelt søgende menneske. Øhm, og så sagde han, at han havde siddet inde i fængslet og spekuleret over, at det kunne være, at. Øh, at det var, fordi han egentlig gerne ville eksperimentere lidt med hans seksualitet, at han så havde øh, gjort øh, nogle af de her ting med, med børnene, og så sagde han, der er jo ikke nogen øh, af de her børn, der er har, altså, der er ikke nogen af dem, der har lidt overlast, for de sov jo. så Altså, det er jo hans udlægning, at de ikke har lidt overlast. Øh, de sov jo, så derfor så synes han ligesom, at øh, ja... Det var nok, måske var det det. Han eksperimenterede lidt. Øh, og, og anklageren igen altså, sagde i sin procedure, at der er ikke tale om et seksuelt søgende menneske her. Der er tale om en mand, øh, der voldtager børn, og som har en helt særlig evne til at udvælge de børn, der øh, er lidt sårbare, øh, og som nok heller ikke kommer til at sige noget. Mm. Men faktisk så indrømmede han jo, at han havde en, en relation til den 13-årige pige. Ja, øh, det, det var det første han indrømmede. Det var faktisk, at han havde. Det gjorde han ret kort tid efter, da han indrømmede, at han havde, han havde en relation til hende. Øh, han, han, og det, det var faktisk ret specielt inde i retten, fordi han fortalte, at han havde en øh, kat. Den var 22 år gammel øh, og den var syg. Og derfor var han i en meget sårbar situation. Og så kommer den her lille pige op, og hun yder omsorg for katten. Hun håndfodrer den, og det rører ham meget. Og hun yder også omsorg over for ham. Og ja, så sagde han, at. At det rørte ham simpelthen sådan, så han, hans, hans fokus svigtede på, hvad, hvad, hvad var en god ting, og hvad var ikke en god ting at gøre der, og så indledte han den her relation. Det var faktisk første gang, jeg så ham græde i retten. På grund af pigen, eller på grund af katten, eller... Ja, på grund af katten. Altså, han, øh, det er jo tankevækkende, at vi sidder med en præst, som jo øh, både taler med mennesker, der har mistet et barn og måske mistet en ægtefælde igennem 50 år. Øh, det han sagde, det var, at øh, alle, der har mistet en hund eller en kat, altså et kæledyr, øh, ved jo, hvad det vil sige at miste, sagde han, og så... Øh, og så græd han rigtig meget. Øhm, og, og det var tydeligt i den her sag, at, at det var fordi, det var synd for ham. Altså han, han synes også, det var hårdt for ham at sidde og se på de billeder, øhm, der blev fremvist af at, at, altså de der overgrebsbilleder, han selv havde optaget. Det synes han var hårdt. Øhm, han synes også, der var... På et tidspunkt var der et af vidnerne, det var en ung mand, som han havde begået nogle overgreb mod, som sagde, jeg vil faktisk gerne have, at præsten sidder inde i retslokalet, når jeg skal afgive min forklaring. De kunne ellers godt vælge, at præsten skulle ud. Men øh, han sagde, jeg vil, jeg vil gerne have, at han sidder inde i retslokalet, for jeg vil gerne se ham i øjnene, fordi jeg troede, han var min ven. Det, det vred præsten sig også noget over, fordi han syntes, det var hårdt for ham. Altså, det var synd for præsten. Ikke for børnene? Ikke for børnene, nej. Det var, det var synd for præsten. Det var først til aller, aller sidst, da det var sådan, lige inden de skulle til at udmåle en straf, så sagde han, at han, han var ked af det med børnene. Udover de her seksuelle overgreb, som han er blevet dømt for, præsten, så er han jo også blevet dømt for blufærdighedskrænkelse af de drenge, som han havde fundet på nettet. Her udgav han sig for at være en kvinde og oprettede profiler, som han kaldte Sexy Sasha og Natalie Sheep. Og så sendte han drengene billeder af kvindelige kønsorganer og fik dem til at masturbere for åben kamera, så han ligesom kunne optage det, præsten. Mm. Ja, det var fordi, at han, han lod simpelthen som om, han var en kvinde, og mm. så nejede han den til det. Og han øh, havde også en anden profil, øh, der hed Henriette, hvor, øh, hvor han så lukkede en øh, ung dreng til, at øh, de kunne have noget anal samleje, som han så filmede, og så talte de så om, øh, at så kunne de lave en pornofilm, og så kunne de øh, tjene en masse penge på det. Og så øh, fik han så ligesom øh, skrevet som Henriette, Henriette, at øh, nej, hvor ser det godt ud? Kunne I ikke øh, kunne I ikke lave noget mere. af det? Det, det det synes jeg ser rigtig spændende ud, fordi at drengen havde ikke rigtig særlig meget lyst, så opmuntrede præsten øh, drengen som Henriette, øh, altså til at øh, de skulle da lave noget mere. Og der var også øh, der var også en anden situation, hvor han havde en kvindelig profil og hvor, øh, hvor der var en dreng, en konfirmant hos præsten, som skrev sammen med den her kvindelige profil, profil, der havde fundet ham på nettet, og så skrev det sådan frem og tilbage, og så skriver kvinden, som så er præsten, øh, er det ikke noget med, at du også øh, går til præst hos ham der? At du har sådan en lækker præst. Øh, ham kunne jeg godt tænke mig, hvis vi tre kunne have en, en trekant med, kunne du måske lige prøve at sådan finde ud af, om præsten kunne være interesseret i, at vi tre kunne have sex sammen, og og drengen siger jo, jeg skal, ikke, altså, jeg skal ikke have sex med min præst, mine forældre kender ham også. Og det siger jo selvfølgelig også, altså, det er jo et barn, han sidder og tænker, mine forældre kender ham. Men det viser jo bare meget om, hvordan han simpelthen har været rigtig meget om sig for at, øh, at manipulere sig til noget sex. Jeg forsøger at afsøge sine muligheder ja. i virkeligheden. Ikke? Ja. Men, men faktisk så er han jo øh, tidligere, han har tidligere været mistænkt for at have misbrugt børn. Ja, øh, der er en, en sag tilbage fra 2011, hvor han øh, har været i, øh, i Moldova, som jo er kendt som sådan et sted, hvor, øh, hvor pædofile tager til. Øh, og der er der en, øh, sådan en pædofiliring, der bliver optrævlet dernede. Det er øh, prostitution af unge drenge til vestlige øh, mænd. Øh, og præsten er en af dem, der så også bliver kigget på i den forbindelse, og øh, det bliver han selvfølgelig rigtig forskrækket over. Øh, han kontakter sin provst og siger til provsten, at øh, ved du hvad, jeg, jeg bliver mistænkt for det her. Det handler i virkeligheden om, at jeg betaler skolepenge til en dreng dernede, som jeg mødte, da jeg var dernede. En fattig dreng. Øh, og og Prosten øh, tænker egentlig, at det lyder da også meget sandsynligt, og desuden så, øh, altså der bliver ikke nogen sag ud af det, så derfor så går posten aldrig videre med det, hvilket han jo selvfølgelig fortryder rigtig meget, da den her sag kommer frem. Og da sagen kommer frem her, så får han jo altså så 10 års fængsel, hvilket jo i virkeligheden er ret meget, når man tænker på, at man giver 12 år for et drab, så er 10 år jo egentlig en, en ret hård dom. Mm. Ja, og han, øh, han fik det jo først i byretten og ankede så til landsretten, hvilket han de forældre til børnene og børnene selv også var sindssygt kede af. Altså jeg stod med dem efter, at dommen var faldet i byretten, og de var så kede af det, fordi de tænkte, kunne han dog ikke bare i det mindste have accepteret den øh, straf, øh, sådan så vi kunne have fået lukket det her kapitel nu. Øh, men, men det gjorde han ikke, han ankede, fordi det var også en hård dom. Men, men det er også en meget øh, voldsom sag, som jo har strukket sig over 10 år. Der er mange ofre, og de ofre øh, har faktisk det har haft nogle meget store konsekvenser for dem. Altså denne her 12-årige dreng, han øh, måtte flytte fra lokalsamfundet. Han kom i plejefamilie og han har røget ud i et misbrug med has og med hårde stoffer og pigen har faktisk også haft ret store konsekvenser. Altså det har haft store konsekvenser for hende også det her. Så selvfølgelig er det øh, noget der skal afspejle sig i straffen. Og landsretten valgte så også også at give ham 10 års fængsel. Lige øh, Ved du noget om øh, nogle af de mennesker, der dengang udskammede den her 12-årige dreng, der som den første jo gik til politiet? Øh, har, har nogle af dem øh, sagt undskyld eller erkendt, at, at det var dem, der tog fejl, og ikke den her øh, dreng, som jo blev udsat for lidt af hver fra lokalsamfundet? Ja, og som i virkeligheden var rigtig modig. Altså nej, jeg, jeg talte med hans mor i øh, Østre Landsret og spurgte hende... Øh, om der var nogen, der havde sagt undskyld, og hun sagde, nej, nej, det er der simpelthen ikke. Altså hun sagde, det er ligesom om, at denne her sag, den er øh, så betændt, vi vi kan simpelthen ikke tale om det, så der er ikke nogen, der har sagt noget. Det ligger bare som sådan en, en skygge over hele det her, øh, den her by. Men vi kan godt blive enige om her, at det var godt, at han var modig for, ellers så var det jo ikke til at vide, hvor længe han kunne have fortsat den her præst. Præcis. Og sådan kom vi altså omkring den her sag om præsten fra Tømmerup. Tak fordi I fulgte med i endnu et afsnit af Strafbart. Vi er tilbage i næste uge på Gensyn.